God aften, det her det er en test for at se, om jeg kan finde ud af at lægge den her film ind på Clickasides upload-system til videofilm. Og jeg prøver at gøre den lige så lang som den besked, som vi vil sige i morgen. Og det vi vil sige, det er, at vi den 6. marts simpelthen holder et brag af et seminar i Idrættens Hus i Brøndby fra kl. 13 til 18. Og det bliver et seminar, der ikke har set sin ligemand overhovedet nogensinde. For det bliver et seminar, hvor vi sammen med Thomas Breinholt vil gøre opmærksom på, hvad vores bevidsthed egentlig kan. Og det vil vi gøre med diverse filmklip og diverse studier fra forskere. Og vi vil gøre det, vi vil formidle det på en måde, så det er til at forstå, og så man selv kan udøve det, så man selv kan komme i takt med sin skaberkraft, den 7. sans. Vi glæder os rigtig, rigtig meget til at se jer til en meget skabende og fantastisk dag. Hej!